har lige hørt dit nye track. Det er hårdt. Jeg tænker, at vi hellere skal smide noget til radioen og noget til charten. Hvad? Lad os lige i hvert fald smide dem, inden du rejser så den her gang. Jeg kan ikke høre dig, bror. Den er helt galt med signalet. Jeg tror, du skal skifte abonnement. Lapper, det er en daglig dosis. Den er krudt, den er klaustrofobisk. Den er juice, den er bare for tropisk. Lad mig forklare, hvordan vi endte her.